laver en snopnose spark på et tidspunkt. Altså, du ved, en forkortet spark. Ja, det kunne jeg lidt fejl. Altså, jeg tror bare ikke nok til præcis. Men det er jo så fint, at der er lidt mere sway på, selvfølgelig. Men så 149 damage også. Jeg må slet ikke klage. Og så en lille pistol ved siden af. Nej, så en shotgun ved siden af. Så kører det. Og vent, tager vi den tilbage højre. Jeg går med højre. Ja, så er det bedre. Det behøver ikke altid ekstra halvøjser der. Fuck mig her. Det skulle gøre os. Ja. Det kunne jeg høre mig om. Den er Wii. Så er begge to. Ja, det var heldigt. Easy fish. Kom så, boss. Bum bum. Lækker. Jeg smækker et crabsort ned i bunden her. Ja. Jeg smed det her. Der var nogle crabsort nede under, var der ikke det? Jo, det er der. Den er helt kasse. Ja. Jeg tænker bare til, at vi nu folk hopper ind af normalvis. Jamen det er jo smidt med indtil videre. Hvad var det, jeg så det? Nede på bossen. Ja. Jeg skal lade en trap på med vinduet med herovre. Nu starter jeg bossfighten. Du starter simpelthen bossfighten? Ja, man. Starter en ny fight med bossen. Jeg har haft en der, men fuck det. Fuck gør det. Easy. Ja, der er en. Westbound. Han så mig. Men du så ikke. Løn du M, bitch! Løn du M! Greenfield bitch hernede et eller andet sted. Der sidder sådan en lige der i hjørnet. Ja. Åh, den gjorde den der. Sparkus? Ja. Men jeg ramte ham også. Hello, my friend, that hurt, my friend. Don't do this to me again. Jeg ned, for jeg kan køre en skid på grund af det der svinghjul udenfor. Nej, det larmer i helvede, så. Ramte en gang til. Han er crossbow, fuck! Han er ikke død? Ja. Nej, han er ikke død. Han er blød udenfor. Crossbow, crossbow. Lækker. Ikke mere. Åh, jeg skal have løn til blænder og spawner igen. Oh, løn du blæ, crossbow boy, løn du blæ, oh my god, you suck balls, oh my god, løn du blæ. Det er det værd god loot. Skid mig god loot. Nej. Jeg ved ikke, om jeg lige gider det. Ligger en herude for vinduet her, nemlig. Ja, det var ham, jeg skød. Jeg skød ved midten her. Easy kill. Sagde mig og slog mig. Det er udgjort sin våben. Jeg tjekker. Ja, prøv. Lige en side.
Actually, I heard it up now. Now I know so. Shotgun is cut it out. Why is Leon? Ligger under your own? Down there. Ligger, yeah. I'm the next victim. Jeg må også slippe rum med sådan en shortbow der, mand. Skal vi gå øst mod Bøge? Så er vi heldige. Du må være sammen. Øst. Er du videre til næste, ikke? Ja, jeg vil bare over på den anden side og starte derovre forresten. Det er så godt. Da vi er Ash, så tager vi Heritage. Skal vi tage Ash, så er vi lidt længere nede. Vi har det på høj, men det var nedad. Nej, hvad laver jeg? Du kunne snaske. Ja, jeg skulle kraftigt med det der. Ja, vi skal jo bruge det nu alligevel. Ja, men det er bare vist herovre, jeg synes, jeg så det. Brændende fuck over. Kan vi ned her? Ja, det er så fandigt. Der var fucked, eller hvad? Ja. Jeg har hørt nogle skyde før, da vi var i gang. Selv med at skyde, men jeg har ikke hørt noget siden da. Jeg tror, I sidder og camper eller sted. Det er det, jeg er bange for. Og så får jeg nervøs, inden jeg bliver headshotet. Tjekker lige. Clear. Ja, det er vildt, du går. Hvis der er en lille kusser op. Jeg så et eller andet lige hoppe ved sig herovre lige før. Bare en zombie, det var der også, ja. Zombie. Ja. Nej, nu er der andre. Ikke endnu. Hvad skyder dem? Altså, Kroger, så tror jeg også, måske jeg har. Nej, så vil du sidde der på taget. Og sidde der. Og... ja, du siger noget. Hvad fanden er den anden der? Jeg kan ikke høre den, kan du? Kigger efter den så. Den er lige herude. Hvor den er indenfor, faktisk. Den er lige nede under her. What? Hvad skulle du have på hjørnet en del for? Jeg kigger. Ah, den er der. Hvor mange sekunder er du tilbage? 3. Jeg har fandt mig kommet. Jeg tager den. Åh, han har brændt. Nice. Iskoldt.
i mit hus der. Ja, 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 jeg kommer nu. Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Til kysten? Ja. Spektrum, du har den. Is i hvert fald. Det siger jeg sikkert, du får sikkert brug for den. Bare lige for jinx det. Ja, team. En Duncan. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg ved ikke, hvor den sidder. Så der. Hvorfor gør folk det der? Altså, hvorfor sidder de bare camper? I don't know, men jeg prøver det. Ja, det er en fint sniper, boy. Det er fint, at få lov til sådan en line, der. Følger så. Åh, oh, det er fint. Han er. Oh, snap my boy down, let's do it! Fuck, hvor lotto, man, det skider jeg på. Han sat mig lærte, man. Fucking camper smiler. Thank you for playing, but you suck at this game. Fucking fanny boy. Hvad fik jeg med? Du ligger herovre, gør den. Han ligger lige her. Oh, thank you for playing, but you suck. You did. Boom, boom. Jeg kan godt tage kludet af hovedet, jeg kan. Uden at dø. Der er uppercut og, hvad hedder det, Martini, hvis du har den. Ja, fuck det. Der er 5 sekunder. Jeg har meget glad for min sparks. Okay, jeg kan høre kludet, jeg kan bare ikke se det. Kom herovre fra. Jeg har fået kludet. Ja, jeg kan høre den. Det gør arv, det gør. Den er ikke her. Den er lidt Darryl. Darryl. 100 pibler bliver campet igen. Wow, der var langt nede, man. What the fuck? Yep. Det fandt jeg så ud af, hvis det havde husoverdrivet af. Fjerker. Fjer. Et sekund tilbage. Der er ikke noget fucking healing et eller andet sted. Jeg kan godt give en assurance, hvis der er. Men det er bare en af de store, jeg mangler. Åh, oh, så har jeg fucked dig. Du har ikke en bandage, eller? Jo, der er. Hvad mindre du skal bruge healing og XP til den? Er du færdig med det, eller hvad? Nej, der er ikke. Fuck dem. Gildo vand. Hvad fuck der? Skulle du ikke give mig, eller hvad? Er du den gået? Du kigger sgu da bare på mig. Jeg brugte sgu da en på dig. Jeg mister da en. Du ser på, at jeg brugte mig den selv. Gildo. Jeg har ikke fået til, eller hvad? The fuck? Hvad der gjorde? Aha. Fucking wasteful. Mister lige din bandage. Kigger. Der er ikke nogen foran os, hvertfald. Hvad er det for en, det er? Ja, det er ham der. Jeg har ikke noget til at combat ham med. Jeg har en. Ja, jeg har en stikke. What the fuck? Nej. Jeg har fået en. Jeg kigger lige. Ja. Clear. Jeg ved ikke, hvad det er. Nope. Skyder den i brystkassen også, sådan der. Så går det endnu bedre. Jeg har en white dynamite. Ej, du dør bare på det. Åh, fuck. Jeg tager lige masser ned, for der kom lige flyver på mig. At det sidste hold sidder og camper en eller anden extraction. Ja. Så det er jo bare mod 7 sisters, hvor de sidder. And then we will take them and fuck them up. Jeg siger, hvor der er ræbe.
Oof, but I didn't die. Whoop. I'll buy again. Dicks. Hey, ven. Ej, du er en vampyr nu. Er du Dracula? Ja. Skal du kræve Stinkula? Sikker. Jeg tror, du vendte den forkert, hvordan den tænder. Jeg skal jo ikke omvendt. Og prøv at spørge mor. Prøv at vente den om. Bare lige bare for sjov, skal du vente den om, så bare kan se. Prøv at tage den ud og vente den om. Oh, du kan prøve den. Okay. Kan også være, det var sjov wipe. Jeg tvivler på det, men det kan godt være. Ah, ja, jeg skulle til at sige, at jeg tvivler godt nok, det på det. Jeg kigger lige hurtigt. Nej, nej. Ja. Ja. Det er kun to hold, og der er også de seks players. Der var også en skyderi til start med, men igen, det var bare meget lidt. Det er ikke nok til at flække holdet, men tænker jeg. Og så er det headset, ligesom jeg lavede der. Bum bum. Ja. 3 shots, 2 people down. Budget? Det var ingen headshots der. Det var når du bildede dig selv ind. Ja, du sad det godt den der. Han kørte på sidste niveau, eller hvad? Eller sidste, hvad havde det havde bare. Ja, jeg skyder ham jo ikke engang. Nej, jeg mener ham den anden på lang afstand. Sniperen der, hvor fanden han var. Nå, ham? Ja, det var headshot, ja. Nej, han køber sidste bare. Han køber sidste bare. Han er easy. Easy bare. Kigger på den. Clear. Der hopper efter den her runde, der har skidt ned til bunden og siger hej. Ja, jamen det passer mig. Så skal jeg lige kigge op på den her rules der. Så skal jeg lige se, hvad forskel er. Der er bare en 5-6. Det eneste jeg ved med, det bare skulle være hurtigere og række lidt længere end det gammeldags Wi-Fi AC. Ja, AX er lidt bedre. Jeg står lige ved siden, lige ved siden af hovedet, der skal nok. Ja, altså, du er jo pisse ligegyldig lige. Du har lige tjekket, er du der? Jo. Så skal jeg lige tjekke. Jeg tænker, vi kan løbe mod for bolden nord for den, så kan vi tjekke igen. Ja. Jeg tjekker, når jeg kommer halvvejs derovre, bare for sikkert. Det er lige plads ved headshot eller andet, hvor jeg sidder oppe i tårnet. Sidder lige der. Au, der. Så er der to med shotgun, så flækker ind. Han laver en donkey. Ej, det er svin, jeg begynder bare fan det bleed. Det er så meget donkey-stil, det der. Jeg tjekker. Clear. Ja, donkey, han laver tit den der. Oh, I got him, he got bleeding. He got bleeding on. Og hvad laver donkey, så han løber bare tilbage i skjul. Ja, men bleeding, det er jo fucking suveræn. Så han får bleed på en af dem, så er de helt nok brændet med skud. Nej, han rappede også mig, men jeg lavede den der easy carry, ikke? Toxic carry. Det første, vi spillede med, der er med Springfield, han havde en han havde bleed på. Ja. Jamen så. Ah, okay. Så vi skal lige have købt på andet til ham inden fredag. Okay. For jeg skal lige finde. Ja. Og så sker det der uhyggelige ting, fordi jeg sagde til mig. Ja, men det? Hvem sagde det til dig? Kæft, Sofie. Så han skal være noget hyggeligt. For eksempel monster. Ja, okay. Det er bare at finde et eller andet klamme sammen. Det kan være Frankenstein. Køb et land til ham. Med to huller i. KKK, eller hvad det er. Det var simpelt. Jeg tjekker min konsistens, så tjekker jeg lige igen. Vi skal bestille det her en 4 i hvert fald, fordi der kan du nå at komme med stedet. Okay. Men det er bare du ved, Henrik, at du prøver at sidde oppe på klipperne derovre, det har jeg prøvet før. Kigger. Du er 200 meter væk herfra, så du kan ikke se dem med flaske, hvis det er. Easy clear.
ramte det, vi baitede dem. Der er sådan nogle sniper plukket efter mig og Donkey, og vi skulle i gang med at extracte der bigger bounties. Inden vi løb hele vejen over til Lord i stedet for at extract i stedet for, så de kunne få os. Jeg havde taget kampen op. Vi havde begge to shotguns. Nej, Donkey havde en lortværk, for den kunne ramme skid. jeg havde en shotgun. Der var en uppercut, men jeg kunne skyde så langt, jeg kunne se dem. Clear. Kaster smut på den side af. Extraction zone, åbenbart.